Lars, jeg kan forberede sig til at komme fra Marie. Hvordan synes du selv, det går med at få sat det her stykke her sammen og øve sig? Det går helt vildt godt. Vi er lige kommet på scenen for et par dage siden, hvor den her ret heftige scenografi er blevet præsenteret for os, og nu er vi ligesom i gang med at indtage scenen, som vi kalder det. Og vi arbejder os langsomt igennem forestillingen, en scene ad gangen, og det er nok en af de mest teknisk krævende forestillinger, der nogensinde er blevet sat op her på matriklen. I hvert fald hvad angår forskellige indgange og forskellige lydcues og så videre. Det er et ret voldsomt udstyrstykke, vi sætter i gang, men det går mega godt. Altså helt vildt godt. Hvordan er det med sådan et stykke her i forhold til andre? Det er både sværere og nemmere i den her forestilling. Vi er flere om det. Vi er mange flere om scenen. Det er en ægte ensemble forestilling. Det gør det nemmere, fordi vi deler alle sammen ansvaret, men det gør det også sværere, fordi vi alle sammen er på scenen hele tiden. Vi har måske et par pauser på scenen, men det er det. Så nemmere og sværere. Mm. Hvordan er det? Det er sådan lidt anderledes også. Det handler om 9/11 og sådan noget også. Så er det sådan lidt en form for anderledes på den måde også? Altså, det er et tungt emne, men det er et let måltid. Fordi det her, det handler ikke direkte om 9/11. Det er en sidehistorie til 9/11. Omkring hvordan de husede alle de her 7.000 flypassagerer, som der kom forbi, eller som blev omdirigeret til Newfoundland. Så det er et meget tungt emne, og det berører vi også lidt, og det er det, der er ret fantastisk. Det er både en meget, meget sjov forestilling, en rørende forestilling, men også en lidt alvorlig forestilling. Så hvis man som publikum kommer ind og ser det, så bliver man sådan revet en lille smule rundt i alle afkroge. Ja. Og det er ret en fantastisk skrevet forestilling, faktisk. Ja, du siger selv, at I kom på scenen her for noget tid siden og øvede dig lidt. Sådan, hvad kan publikum forvente sig, når til premieren? De kan forvente at se Fredericia Musical Teaters store scene blive forvandlet til en lille bitte by i Newfoundland. Den scenografi, der er deroppe, er ret imponerende. Vi skal tilbage til klokkerne fra Notre Dame her på matriklen, før der er blevet lavet så voldsomt om i scenerummet derinde. Så jeg håber lidt, at når man går ind og ser det, så får man sådan en, eller det gjorde jeg i hvert fald, sådan en hold op. Ja, og din rolle? Jeg hedder Lars, og jeg spiller Kevin Turfs, som en af de få, der er baseret på en ægte person. De fleste andre er baseret på to eller tre personer, som ligesom er blevet smeltet sammen. Men ham her, han eksisterede virkelig, kan man sige.